Hej så. Nu er der det æblejuice. Ja, det skal vi da. Fuck, der er koldt. Hvor klamt. Ja. Jeg er dum. Fuck, hvor nasty. Fuck, hvor er det. Fuck. Der er bare ingen mennesker. Overhovedet ikke. Jeg tror lige, jeg låser døren. Ja. Det var æderrømsfugl. Det var slet ikke tørstig. Nå, vi skal have noget æblejuice. Fuck, skal vi ikke gennemsøge huset bagefter? Okay. Der var jo ikke nogen. Find mig det her. Jeg ryster helt nu. Har du dit glas? Ja. Jeg kan ikke det. Kraftet med en klamp. Så spiller du. Finger. Det er godt lide. Det var spooky. Der var ædre med koldt. Hej folkens. Vi ses næste gang.